Jeg har købt en sko, som jeg aldrig troede, jeg skulle købe. Den er kontroversiel, den er meget, meget speciel, og der er mange mennesker, der hader den. Jeg inviterer Shimon, jeg inviterer min far forbi og siger til dem, at vi skal lave en video, hvor vi skal snakke om Air Max 97. Men denne video kommer slet ikke til at handle om de her sko. Videoen kommer til at handle om de kontroversielle satansko. Det er den her sko, der indeholder ægte menneskeblod, og prisen står lige nu til ca. 30.000 kroner. Når man bestiller skoen, så kommer den ikke bare i en skokasse. Den kommer simpelthen i en rejsekuffert. Her om bagved, der sidder håndtaget. Så hvis man har lyst til at bruge den til at rejse, måske som håndbagage, når man skal til udlandet, så kan man faktisk bruge den her. Der sidder to håndtag her. Bup. Prøv lige at se en gang. Prøv lige at se en gang, hvor meget de har gjort med den her sko. Og hernede, der er skokassen, som også er større end en normal skokasse. Og når jeg siger normal skokasse, så mener jeg dem, man typisk får fra Nike eller Adidas. Der den er altså en del større. Prøv lige at se en gang. Prøv lige at se en gang. Alt det her bare for én sko. Det første, man lægger mærke til, det er logoet med de fem gedeben. Og det er faktisk det samme logo, som var indgraveret på toppen af kufferten. Og udenpå, der står der pre-release. Og det er fordi, det her er det de specielle par, der faktisk slet ikke var til salg. Så det skulle man virkelig, virkelig gøre sig umage for at få fat i dem. Og når man åbner, okay, så bliver man bare mødt af kæmpe rødt tema. Blodrød, knaldrød. Og i toppen, der står der et bibelvers. Verset hedder Luke 10:18. Og det betyder, I saw Satan fall like lightning from heaven. Og inden jeg viser jer skoene, så vil jeg bare sige, for mig så er det her bare en sko. Det kan godt være, at den har satanistisk tema, og det er en djævelsko, bla bla bla, men det er bare en sko. Mere er det ikke. Så man skal ikke være bange for den. Inden i skokassen, der er der, ja, det ligner helvede, eller skærsilden. Der er en masse mennesker, som ser ud til ikke at have det særlig behageligt. Der medfølger også et lille kort, hvor der er et billede af Lil Nas X på den ene side, og på den anden side, der er en lille hilsen, og så står det, we hope you hate it. Åh, det er så åndssvagt. Au. Så når jeg bare kigger på skoen til at starte med, jeg synes, den er virkelig fed. Jeg synes altid, at sort og rød, det er en fed farvekombination. Og så er der så de små detaljer ude i siden, pentagrammet her i toppen, og det er så lavet i ægte bronze, så vidt jeg kan læse mig frem til. Og så er der altså et lille stykke med velour på indersiden. På siden der står der Luke 10:18, som er bibelverset, det samme der stod i kassen. Og her så er selve nummereringen 10 ud af 666. Så det her par, det er nummer 10 i hele verden. Og den mest kontroversielle detalje af dem alle er selvfølgelig blodet. Det er en endrop blod, der er i solen, og som er blandet op med en anden rød væske. Og det klamme er, at man kan faktisk høre blodet. Inden i skoen, der er der en knaldrød sål, hvor der også står mischief samt pentagrammer. Overordnet set, hvis man ser bort fra det satanistiske tema, så synes jeg, skoen er pisse fed. Jeg ved ikke, om det er en sko, jeg kunne finde på at gå i, i og med, at man går på blod, og hvis der nu går hul i luftboblen, så kommer der blod over det hele. Det synes jeg ikke er så lækkert. Nu har jeg unboxet skoen, lavet lidt review af den, og nu er det tid til at overraske både Shimon og min far med den her sko. Jeg glæder mig. Jeg var så også lidt nervøs. Lad os komme i gang. Vi er tilbage igen med en ny video, og i dag så skal det handle om Air Max 97, en af de bedste Nike silhouetter, der nogensinde er lavet. Så Simon, eftersom det er dig, der er gæsten i dag, ja, så får du lov til at vælge, hvilken vi skal snakke om først. Så frit valg på alle hylder, hvad vælger du? Jeg tager også en med. Nej, du må ikke tage den med hjem. Du lyder ligesom min far nu. Hvad? Nej. Okay, baba, er der noget her på bord, som du godt kan lide? Det her, det er en Air Max 97, som er lavet i samarbejde med Skepta, rapper for UK. Hvad synes du om den? Det kan jeg lide. Den ligner, for mig, det ligner en kover tiger. En hvad? Kover tiger. Kroppetrækket. En tiger i kover? Ja, fordi den, altså, er, den er god. Jeg ved ikke, jeg tror, at det bliver, jeg tror, at videoen bliver lidt kedelig, hvis vi bare snakker om de her 97. Vi skal bruge noget andet, skal vi ikke også? Det vil du også, altså. Okay, skal jeg prøve noget? Ja. Okay, jeg prøver noget. Det er også der, den bliver bedst. Prøv at lukke øjne. Men alle dem her, ikke? De er lidt kedelige. Så det er faktisk ikke dem, vi skal se på i dag.
måske ur. Nej, det er Factorys kasse. Nej, det er en kuffert. Jeg har skaffet noget, som jeg tror, du vil synes var interessant at kigge på. Okay, ja. Okay? Ja. Okay, er du klar, Sjul? Ja. 3, 2, 1, nu. Hvor skal du have? Det var så samme, ikke det der. Kom, kom. Nej, lad mig det der. Sjul, kom her. Nej, lad mig det der. Sjul, kom her. Ikke det der. Du ved ikke, hvad det er endnu, jo. Jeg kan se, hvad det er, men... Vil du unboxe det? Jeg skal ikke have noget med det, der går. Hvad? Jeg skal ikke have noget med det, der går. Bro, det er bare en sko. Ja, de er glade. Det var ikke sådan der, man. Der sker ikke noget, bro. Det er bare en sko. Der sker ikke noget. Der er AIDS i skoen, bro. Hvad? Der er AIDS i skoen. Så bare kig på skoen først, okay? Kig her, kig her. Så du åbner her, ikke? Ja. Den her sko, hvis du vil købe den lige nu, så står den til cirka... 30.000. Hvorfor er det stjerne? Hvorfor? En stjerne? Baba, det er et pentagram. Så kig her, okay? Må jeg bede om en elastik? En elastik? Ja, kun en. Skal du have en elastik? Ja. Elastik. Hvad laver du? Stjerner. Vent, bare hold den lige, hold den lige. Det var vi lege, det var vi var små. Vent, to sekunder. Det er en stjerner. Er det ikke en stjerner? Jo, det er en stjerne. Ja. Og så vi sagde, slipper min pegefinger. Ja. Sommerfugl. To stjerner. Oh. Ah. Kig. Blink ikke. Blink ikke. Så hvor meget skulle du give? Altså jeg siger ikke, hvor meget jeg har givet, men den står på eBay imellem 25 og 40.000. Sjul! Hvad laver du? Hvad hvis den går i stykker? Så du, hvordan den landt? Hvad? Så du, hvordan den landt? Ja. Den landt bom helt flat. Sjul, hvad du siger. Se, hvis der var blevet blod over det hele. Og indeni, Baba, der er der en dråbe menneskeblod blandet med rød maling. Come on, please, no. Jo. Alvorn. Det vil sige, at de alle de 666 par sko, ja, har det samme blod fra en person. Det ved vi ikke. Graven. Det ved vi ikke. Jeg er helt sikker, at det er procent død. Ja. Jeg skal have et billede med det her på. Skal du have et billede med det på nu? Prøv at se, han starter med at være bange, og det er satansko, og nu så... Og lad mig lige tage et billede med dem på. Bro, jeg har det ikke godt med det her. Nej, skoen for helvede. Så, føler du dig anderledes? Føler du dig besat? Føler du dig ond? I rip your soul out. Du kan godt sige, det er bare en sko, ikke? Det er bare en sko. Der sker ikke så meget ved det. Nej. Alright, nu putter vi den ind i papir her, så pakker vi den sammen igen. Den her, den skal gemmes helt bagerst ind i skabet. Det var alt, hvad jeg havde for at vise jer i dag. Tak fordi I gad at se med. Er du okay? Sig farvel til dem. May God bless your soul. Tak for det, bror. Vi ses næste gang. Det var faktisk... Ikke sådan der, bror. Ikke lave mig sådan der. Det er ikke okay, mand.